Yes, god tirsdag. Jeg er på vej til at uploade det sidste video. Jeg kan lave en video, der hedder Mit liv er kedeligt. Der er det. Mit liv er så lidt kedeligt. Det har der været mange år. Derfor sker der ikke så meget på min YouTube-kanal. Der er ikke noget. Det er ikke sådan en YouTube-kanal, hvor man køber dyre biler og rejser og sådan noget. Og oplever en masse ting. Man oplever ikke rigtig noget på min YouTube-kanal, jo. Så det må så bare være, som det er lige nu på TV, og så bare åbenbart mig her, der render rundt i en lejlighed uden penge. Og laver 30.000 videoer, så der er så nok nogen, måske synes, er også det underholdning. Vi bruger også, noget dokumentar-TV, Danmarks Radio, hvor man følger sådan nogle gamle alkoholikere og sådan noget, hvordan de sådan nogle gamle skækkede alkoholikere, der bor alene der på bistandshjælp. Som drikker og ligger og sover til langt op og former dem og efterpå. De bliver også brugt som underholdning, sådan nogle mennesker der også, som kan bruge. Men nu drikker jeg altså ikke lige nu, så man kan altså ikke se mig vælt rundt fuld og usåneret og ikke har penge til mad og sådan noget. Det kan man ikke lige nu, hvis man går vinter på sådan noget. Jeg går helt i hunden og sådan noget. Det er det, jeg prøver at undgå. Jeg prøver at undgå at gå helt i hunden alene, jo. Med druk og ikke at have penge til min regning og sådan noget. Så det er kedeligt, så det er sådan min lille verden, jeg har her med mine Lego-klodser og tegneserier og gamle computer, som jeg ikke kan få til. Og vi har mange gange skærme, jeg har ikke fået tænkt med noget, så men det er så bare typisk, hvordan mit liv er. Jeg køber nogle tre gamle computer, jeg ikke engang får lov til at starte op, fordi den skærm, jeg købte, jeg brugte 350 kroner, jeg kunne ikke få den til at virke. Sådan er mit liv sådan hele vejen igennem, jo. Og det er helt ikke, fordi der er ikke penge til noget, jo, fordi jeg har alt det gæld. Mit liv er jo totalt fastlåst, jo. Jeg er ikke, som sagt, jeg er ikke villig til at bare at skide, rent udsagt, skide på det hele og stoppe med at betale mit gæld og sådan noget. Det gør jeg ikke, fordi jeg er så snart, det kan godt være, at jeg ser unge ud og sådan noget, men der er altså ikke. Jeg er lige 56 stakker, jeg er på om under 4 år, 3,5 år eller sådan noget, jeg er 60 år gammel. Så jeg skal også kunne klare mig alene i verden her, som snart 60 år. Så derfor bliver jeg så skabt, og det er jo vigtigere, at jeg har et tag over hovedet og varme og mad og sådan nogle grundlæggende ting. Ja. Så er det så bare ærgerligt, at mit liv så bare er kedeligt. Der sidder sikkert også en masse ældre mennesker der på eller på folkepension, som også har et kedeligt liv. De sidder bare hjemme og kloger og står op og går i seng og står op og går i seng. Det sker ikke. Nogen har så en hobby, og nogen har så et aktivt liv og kommer ud. Har veninder og venner så kommer ud og står, men jeg ved ikke, hvis de ikke har nogen penge. Hvis de så dog nok har penge til regning og mad, jo, så har de altså samme problem som mig. Altså en folkepension er svaret nærmest til en bistandshjælp. Jeg tror ikke, man får mere end 11.000 kroner før skat eller sådan. Så får man måske sådan en, hvis man kan have en formue, så kan man få sådan en ældre sex. Så de har altså ikke penge til at 1.000 kroner, de kan gå på værtshus og byen og sådan. Men der er også ældre, der drikker. Der er ældre mænd over 60 år, der drikker. Også som går på værtshus. En gang imellem og drikker. De drikker selvfølgelig ikke på samme måde som unge mænd mellem 20 og 40 år. De sidder der og drikker deres tuborøl. De drikker et par øl, der de kommer ud og sådan noget. Og snakker, det har de så gjort hele livet måske. Så ja, mit liv er kedeligt, der er det. Det ved jeg godt, så. Men at det, jeg skal altså betale mine regninger, og jeg skal have et tag over hovedet og sådan noget, så det var. Jeg ved ikke, hvordan vi skal ændre det på, men jeg prøver at gøre det mere spændende. Men jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre det nu, jeg går i seng.